forklare, at vi er Danmarks sidste klasse, fordi vi går på mange udflugter her i sjovet sammen. Vi er Danmarks sidste klasse, fordi vi kender hinanden individuelt og meget socialt i pauserne. Og vi laver mange sjove ting i pauserne, f.eks. Live og Just Dance. Hej, jeg hedder Christian, og vores klasse er løbet med Stafet for Livet, og vi skal også sammenholde, og vi vil hjælpe folk, og derfor er vi den sidste klasse i Danmark. Vi er Danmarks sødeste klasse, fordi vi har sådan et godt sammenhold, at vi har overskud til at hjælpe andre. Jeg synes, at klassen er verdens sødeste klasse, fordi klassen er god til at være med i undervisning. De er gode til at arbejde sammen, også i gruppearbejde, piger og drenge. Og de kommer også gerne med egne idéer. Noget af det dejligste er, at de har rigtig meget empati over for andre mennesker. Det gælder både klassekammerater, som de godt kan tage hensyn til, men også andre mennesker. Så kom de faktisk selv med ideen om, at de gerne vil besøge asylcenter, fordi de havde alle flygtningerne. Og det gjorde de så, og så havde de også ideen om, at de gerne skulle invitere flygtningebørn til os. Hej, jeg er Edgar, jeg er klasselærer fra denne klasse. Jeg synes, at klassen er den sjoveste klasse, fordi de har et højt sociale kompetens. Eleverne er meget åbne og venlige, gode ord for elever og lærere. Det gælder specielt, hvis der kommer en ny elev. Så er eleverne aktive og prøver at integrere eleven med det samme. Han bliver for eksempel inviteret til fødselsdag eller andre aktiviteter. Det er nemt at begejstre eleverne for noget nyt. De går med for næsten alt. Vi vil gerne prøve det og yde en stor indsats. Kom med dem!